Mit navn er Silvia, og jeg er 22 år gammel. Okay. Hvad kunne du aldrig finde på? Er det i relation til selve serien? Eller bare generelt i livet? Jeg kunne aldrig finde på at være sammen med en eks igen, fordi at en fejl er altså vel altid nok. Hvorfor meldte I jer til X on the Beach? Jeg meldte mig, fordi jeg ville godt prøve noget nyt. Altså, det er ikke noget, der sker så tit for en, der kommer fra Grønland, så jeg tænkte, okay, hvorfor ikke? En gang skal jeg være den første. Hvad skal en fyr gøre for at score jer? Han skal have charme. Det er det vigtigste. Han skal bare have humor. Han skal have sådan noget... Jeg har lidt en speciel humor. Jeg kan godt lide memes og sådan noget, så... Det er sådan set vejen til mit hjerte, kan man sige. Bare sjove memes. Dank memes. Det er lige noget for mig. Men udseendemæssigt må han godt være sådan trænet, for jeg træner så meget selv. Beskriv dig selv med tre ord. Fjollet, akavet og meget sød på en måde. Hvor meget træner du? Perfekt spørgsmål. Jeg træner op til 6 gange om ugen, normalt. Men indtil videre har jeg haft en pause, fordi at jeg lige har flyttet til. Så jeg tænker, at når jeg starter igen, så bliver det nok 6-7 gange om ugen. Og push. Sådan cirka. Hvad er du mest tilfreds med hos dig selv? Jeg tænker min personlighed. Den er lidt speciel. Det er ikke noget, man tit møder. Hvordan scorer man dig? Charme, og så bare kæksmil, så er jeg bare sådan helt okay. Ja, jeg er interesseret nu. Hvad har du gang i lige nu? Indtil videre skal jeg til at arbejde, og efter det, så skal jeg til at studere fitness. Og det glæder mig så meget til, fordi det er noget, jeg bare gerne vil i mit liv. Jeg elsker det så meget, at jeg vil godt hjælpe andre til at træne i fitness og sådan noget. Det er bare terapeutisk for mig. Jeg tænker, at det kunne lige så godt smittes af på andre, selvfølgelig. Hvad kigger du efter hos andre fyr? Nok ikke piger. Det, jeg kigger hos fyre, er nok smilet og øjnene. Så... Og så også lige kroppen, selvfølgelig. Altså, en god røv skader ikke hos drenge. Hvad har det betydet, at I har været med i X on the Beach? Det har betydet meget på en eller anden måde, fordi det har åbnet op for mig, kan man sige. Altså, det har åbnet op for mine øjne omkring visse personer, og ja, jeg er meget tilfreds med det, og jeg er meget glad for personerne, selvfølgelig. Jeg talte rigtig meget med... Hvem taler I mest med fra X on the Beach? Jeg talte rigtig meget med Christian, fordi at ham og jeg har lidt kendskab til hinanden. Så vi har begge vores ekser, så det var lidt specielt at sådan snakke om det.